kæft, hvor er I fuld. Det er bare den venlige kameramand. Det skal I bare gøre jeres allerbedste og smile. Lad åren selv finde sin balance. Det er der, hvor I skal starte. Er jeres håndled lige? Det er den forhåbentlig nu. Tag stille og roligt tag, og bliv, hvor I vil afslutte. Brug væk. Bliv, hvor I slutter af. Mærk, hvor er åren på brystkassen. Prøv at få åren ned i vandet. Primært styrbord. Der skal I slutte taget. Vip den og gå til roning klar. To er også til roning klar. Og gå ned lodret igen. Og ro væk. Følg den igen. Mærk, hvor I er, når slut overtaget. Vel roet. Vi gør lige det samme. Etter, du holder balancen. Toeren, treeren, vi går til roning klar. Foran lodder det vandet. Få dine hænder sammen. Næsten. Jamen, det skal de ikke. De skal herud. Nå, de skal herud. Det er jo det, de kan. Ikke? Ja, de skal ud. Ja. Og så skal det lodder det vandet. Helt lodder det vandet. Sådan der. Og så lige prøv at slippe ordentligt. Prøv at slippe den der overgang. Prøv at se, nu er styrbords, bagbords overskubbet. Der skal den ligge i vandet. Og se der omkring skal den være. Balancebord. Mærk den der højre, den der. Mærk balancen. Ro stille og roligt igennem og bliv, hvor I slutter. Ro væk. Bliv ned i vandet. Også to år selvfølgelig. Ned i vandet med. Jeg vil have det længere nede i vandet. Du skal jo mærke, at du kan trække den hernede. Det er meget vigtigt, du mærker den deroppe. Yes. Skiv og gå til roning klar. Skiv og gå til roning klar. Og bare blive. Prøv at sætte lodder i vandet. Yes. Brug væk. Og blive i afslutningen.
Langsom frem på sædet. Og tryk. Langsom frem. Og tryk. Langsom frem. Ja, meget bedre. Og så kører du op med tommelfingrene. Ja. Yes. Op og rør med tommelfingrene. Løsne dem. Ja. Langsom frem. Og træk op. Yes. Det er flot. Kan du så prøve at give et benspark der med benene, og så langsomt frem. Spark med benene, og langsomt frem.